Hendes fødenavn var Katie Sheldon, sagde Jane til Mora under køreturen til Jackson. Som 13-årig blev hun en af Jeremiahs såkaldte åndelige brude, og man forventede af hende, at hun fuldt og helt efterkom hans ønsker. Hun tilhørte ham i 6 år. Men på en eller anden måde lykkedes det hende at samle mod til at stikke af, og hun vendte ryggen til fællesskabet. Og det var på det tidspunkt, at hun tog navneforandring, spurgte Mora. Jane nikkede, men fastholdt blikket på vejen. Nu hed hun Catherine Sheldon Weiss, og hun viede sit liv til målet om at bringe Jeremiah til fald. Problemet var, at ingen hørte på hende. Hun var bare en ensom stemme i ødemarken. Mora stirrede ud på vejen. Hun var kommet til at kende strækningen godt, eftersom hun havde kørt den hver dag for at besøge Rat på sygehuset. Dette ville blive hendes sidste besøg. I morgen skulle hun flyve hjem til Boston, og hun tænkte med gru på afskeden. For hun vidste stadig ikke, hvilken fremtid der ventede ham, hvilke løfter hun realistisk set kunne holde. Fællesskabet havde påført lille Katie Sheldon dybe ar på sjælen. Havde Rat mon lidt den samme skade? Ville Mora virkelig have et så traumatiseret væsen ind i sit hjem? I det mindste besvarede da et par spørgsmål, sagde Jane. Mora så på hende. Hvilke spørgsmål? Om dobbeltmordet på Circle B Quest Ranch. Parret, der blev dræbt i deres hytte. Ingen havde tiltvunget sig adgang. Morderen spacerede bare ind og smadrede mandens hoved til uigenkendelighed. Et mord begået i raseri? Jane nikkede. De fandt mordvåbnet i Kathys garage. En hammer. Så der er altså ingen tvivl om, at hun gjorde det. Det forklarer også noget andet, der undrede mig på gerningsstedet, sagde Jane. Nemlig babyen, der blev efterladt i barnesengen. Ikke alene var pigen uskat. Der lå også 4 tomme sutteflasker i sengen. Morderen ville have, at barnet skulle overleve. Og hun fjernede endda forstyr ikke skiltet for at være sikker på, at rengøringspersonalet ville gå ind og finde ligene.